Du havde lige set frem til at få 8 timer i streg. Måske med en frisk løbetur gennem kornmark for at nå frem til Daisys fødselsdagsfest. Men i stedet kalder Andreas fra 4. klasse dig for pølsefjes, før du bliver jaget af en muggert svingende dræberklov. Og puff, så er du tilbage i virkelighedens verden med angstsved og hamrende hjerte. I gamle dage troede man, at mareridt opstod, når et ondt væsen, kaldet en mare, sneg sig ind i soveværelset og red overskrevs på sovende folk. Altså et mareridt. Navnet har hængt ved, men de færreste tror i dag, at det er en lille, ond, ridende mare, som er skyld i de ubehagelige drømme. Men hvad ved vi så om, hvad der sker, når vi får mareridt? Og hvorfor får vi dem i det hele taget? De fleste af os kalder enhver ubehagelig drøm for et mareridt. Men for søvn- og drømmeforskere er mareridt blot en ud af tre kategorier af såkaldte angstfyldte drømme. Angstdrømme kender de fleste af os. Det er, når drømmen kan føles lidt ubehagelige, men så heller ikke mere. Mareridt derimod er kategorien af drømme, som føles så ubehagelige, at de kan få os til at vågne op. Og sidste kategori er night terrors. Søvnrædsel på dansk. Her er der tale om en decideret sygdom ved navn pavor nocturnus, som man mest ser hos små børn i 2-6 års alderen, hvor ca. 15% lider af sygdommen. Søvnrædsel ses ofte ved, at de sovende pludselig slår øjnene op, sparker, skriger og stiger ud i mørket, som havde de set et monster. Hvor de fleste er i stand til at huske, hvad der har gjort dem bange i deres mareridt, så er søvnrædsel mere en ren og rå følelse af panik og frygt, som den sovende oftest ikke kan huske er sket, når de vågner igen. Så mareridt, det er dem, du vågner af. Men hvad sker der så i hjernen, når vi har dem? Når vi sover, bevæger vi os gennem 4 søvnfaser i søvncykluser på godt og vel 90 minutters længde stykket. I de 3 første faser falder vi gradvist i en dybere og dybere søvn, før søvnen bevæger sig mod den lettere REM-fase, hvor de fleste af vores drømme og mareridt opstår. Tidligere troede man, at alle drømme og mareridt fandt sted i REM-fasen, hvorfor den også blev kaldt drømmefasen. Men i dag ved vi, at for eksempel night terrors finder sted i faserne før REM. Når vi bevæger os mod og befinder os i REM-fasen, så begynder der at ske nogle lidt anderledes ting i hjernen. Det limbiske system, som blandt andet regulerer vores følelser, kan blive mere aktiveret i REM-fasen. Det gør, at følelsen af angst og frygt kan opleves mere intenst, når vi drømmer eller har mareridt. Samtidig peger noget forskning på, at dele af pandelappen, hvor vores dømmekraft og logiske tænkning finder sted, bliver mere passive i REM-fasen. Det kan muligvis forklare, hvorfor selv de mest bizarre drømme og mareridt kan føles virkelige. I REM-fasen lukker hjernen heldigvis også for kommunikationen til kroppen, så vi bliver midlertidigt delvist lammet. Hvilket er en ret smart feature fra naturens side, da det afholder kroppen fra at flygte ud af sengen, når dræberklovnene er efter os. Drømme, både de behagelige og ubehagelige, er en form for spejling af alle de sanseindtryk og informationer, vi oplever og modtager. Når vi drømmer, kan det ses som hjernens forsøg på at bearbejde de mange forskellige indtryk. Det kan nogle gange virke som om, at der er noget helt galt med os, når vi drømmer syrede ting. Men selv de mest bizarre drømme har rod i noget, vi på et eller andet tidspunkt har oplevet, som hjernen nu sætter sammen på nye måder. De fleste af os oplever fra tid til anden, at drømmene kan blive negative, ubehagelige eller til decideret mareridt. Men for nogle mennesker sker det langt oftere. 4% af den voksne befolkning lider af nightmare disorder, hvor man oplever intense mareridt næsten hver nat. Dette ses især hos mennesker, der lider af PTSD, depression eller andre mentale lidelser. For den gruppe, så kan det også ses som hjernens forsøg på, i drømmene, at bearbejde sanseindtryk og informationer. For folk med depression eller PTSD er de oplevelser ofte af en mere negativ eller traumatisk karakter, som så manifesteres i drømmene som mareridt. Men hvis du har
et mareridt i ny og næ, så er det helt normalt, og betyder altså ikke, at dit vågne liv er lutter sanseindtryk af mareridtslignende karakter. Men oplever du ofte mareridt, eller det samme mareridt om og om igen, så bør du selvfølgelig tale med din læge og forsøge at finde ud af, hvad der ligger til grund for mareridtene, så du igen kan være der for Daisy på hendes store dag. Tak for at se med. Vi håber, at du kan holde dig vågen. Hvis du til gengæld er lidt for god til at holde dig vågen, så kan du som det næste se vores video om 5 gode tips til bedre søvn fra videnskabens verden.